Ej, ej! Hvad sker der? Vi er under kysset med en anden. Ja, altså, vi har jo forsøgt at følge de råd, du gav os sidst, men det er som om, hun slet ikke åbner sig op. Hun virker helt vildt fraværende. Det er også lidt af det samme. Jeg tror da nok, det var din figur, jeg faldt for. Jeg har også en flot figur. Fuck, hun er lækker, mand.